Charlotte, der Amager. Alt der kommer til at blive dit en dag. Øresundsbroen derude. Metroen dernede. Og herover Fields. Der skal du aldrig gå hen. Vi har spillet rigtig mange koncerter sammen, du og jeg. Det er bare som om, det har ikke helt været stort nok. Derfor har vi fundet den største og bedste arena, vi overhovedet kunne. Royal Arena. Mig og DJ Guldsmed, vi kommer med vores fantastiske band og ligger stedet ned den 2. februar. Skynd jer at købe billetter, for der er allerede udsolgt. Eller, nej, det er der ikke. Bare køb billetter, og så ses vi den 2. februar i Royal Arena.